Kom så, Pip Hans. Sig efter far. Hakkebøf. Hakkebøf. Sig det nu, dit grønne næbdyr. Hakkebøf. Pip Hans, nu skal du være en god fugl, ellers ender du som kattemad. Hvem snakker du ikke under? Snakker? Jeg har ikke sagt en lyd. Torsk! Godt, når jeg hørte du, hvad Pip Hans sagde. Jeg hørte ikke noget, det må have været radioen. Det skulle ellers have været en overraskelse. Vi skal have torsk i fad. Torsk. Det tager kun 15 minutter. Jeg koger ris, og så svitser jeg på og æbler, og kommer tomater og krydderier i. Det var sovsen. Og så torsken. Og det er der ingen ben i. Værsgo, kunder. Det er ikke så ringe endda.